Så er vi klar til sidste etape af konkurrencerne. Vi er på vej til lufthavnen, så skal vi flyve til LA. Vi flyver direkte, det er super fedt, ingen mellemlandinger. Bum, når vi lander, så er vi der sgu. Så skal vi ud og hente en bil, tilbage til, ud til lejligheden, check in. Og så skal vi sgu i Gold's Gym i aften. Så vi prøver at lave vlog igen her, nu ser vi hvordan det går. Men følg med. Så er vi ved at være klar. Vi er ved at tjekke ind. Så går turen sgu til LA. En lille flyvetur på 12 timer. Det går hurtigt. Det var ret sjovt. Jamen, så fik vi checket ind, og nu sidder vi oppe og venter på at bruge flyet. Vi har lige shoppet lidt. Jeg køber den her. Den er god. Så har jeg fået sådan en her nat, ja. Så jeg måske kan sove ordentligt i flyveren, uden at forholde i nakken. Ellers så er der jo bare en 12 timers flyvetur foran os, og ja, den skal bare overstås. Så vi ses på den anden side. I feel paralyzed. Tur i poolen hurtigt, Gold's Gym, Whole Foods, det er sgu planen for i dag. Så kan vi forhåbentlig sove. Sidst vi var over, der havde vi rimelig svært ved at forvente det der, så der er de første tre dage, der lå vi vågen hele natten, og vi står stort. Så det håber vi bliver lidt bedre den her gang, men det har været en rigtig god tur, vi fløj med Norwegian, vi fløj direkte. Det kan jeg godt anbefale, så det kunne jeg sagtens flyve med igen. Godt selskab, god service og ja, god plads og fint flyve. Så er vi fandme i LA, mand. Og nu har vi lige hentet vores bil. Ordentlig skur. Ford Expedition. Alt er større herovre. Også den her bil. Hvad fanden har jeg fået? Den glæder mig til at køre i. Så kan Anders trods komme i sin lille trillebør en bil.
ikke. Så er dagen ved at være omme. Klokken er 1 American time. Det vil sige, den er 10 torsdag formiddag hjemme ved jer. Vi har været vågen et par 30 timer snart. Lige fik et par timer i flyveren, men der er ikke noget, man kan sove, når man bliver gammel. Som sagt, vi kom over. Lige ned at handle. Så vi havde de ting, vi skulle bruge til i morgen. Og så har vi været nede at træne. Og så har vi pakket ud, eller Nadia har pakket ud, mens jeg var nede at træne. Og nu håber vi kan få nogle timer søvn. Jeg føler mig på ingen måde træt, så det kan jeg sikkert ikke. Men jeg vil i hvert fald lægge mig ind i sengen og se, om jeg ikke kan få en time på øjet. Og så glæder vi os bare til morgen. Der skal vi ud og hygge og shoppe og se det hele. Og selvfølgelig Gold's Gym igen. Så tak fordi I kigger med.